Jeg har lige skrevet med en kunde, og det tip, jeg fik igennem til hende, vil jeg lige dele med jer. Og det er at finde en lille logbog, notesbog, og så simpelthen skrive ned alt, hvad I elsker i livet, ned i den. Så det er alt, hvad der gør jer glade, alt, hvad I elsker, alt, hvad der gør jer i godt humør. Noget, der simpelthen støtter jeres positive tanker, men også jeres positive fokus i jeres hverdag. Så skriv ned, hvis du elsker at putte neglelak på, eller gå barefodet rundt i haven, også selvom det er koldt, osv. Så det er simpelthen bare at gerne vælge en, der er lidt lille, sådan så du kan have den med i lommen eller i din håndtaske, have den med rundt i huset sammen med din telefon, og så simpelthen skrive alt ned. Du kan også skrive ned i noter på din telefon, men jeg vil helt klart anbefale at bruge en blyant. Og du kan også, hvis det er, filme din egen dagbog. På den måde, det er en lille dagbog, logbog omkring alt, hvad du elsker i livet. Så det var lige dagens lille tip i forbindelse med, at jeg har skrevet med en kunde. Så alt, hvad du elsker, skriv det ned og bliv ved i løbet af dagen, så du bliver ved med at holde det her fokus på alt det positive og alt det, du elsker. Og bare ikke nogen begrænsninger. Bare sgu alt, hvad du elsker. Både materialistisk og spirituelt, og hvad der gør dig godt humør. Det hele. Og ellers ønsker jeg bare dig en rigtig god aften.